Hej, jeg har lavet en drop-down-menu til vores hjemmeside for Hasselgaard Glamping. Min drop-down-menu er en overlay-menu, som fylder hele skærmen, og som har en styling, der gør, at man kan se, hvor man er henne på den aktuelle side ved highlightet her, som også er genereret igennem JavaScript til CSS. Det første, jeg gør i min JavaScript, er, at jeg henter de HTML-elementer, jeg skal arbejde med. Her bruger jeg const, fordi elementerne ikke skal ændre sig. Document getElement by ID er et metodekald, og det betyder, at JavaScript går ud i min HTML og finder det element, der matcher med det ID, som jeg skriver her i parentesen. Mine const-variabler de svarer således til, at header er min menubjælke, overlay er den her, der folder sig ud, menucontaineren her, hvor min links er i, knap open er min burgermenu, og knap look er min krydsknap. Yes. Derefter laver jeg et array med objekter. Hvert objekt består af 2 properties. Href er værdien til linkets adresse, og title er den tekst, som brugeren kan se. Derefter laver jeg et loop, for at dataen fra mit array bliver sat op i den rigtige rækkefølge. Bruger jeg et for loop. Inde i parentesen har jeg 3 dele, som styrer, hvordan loopet fungerer. Let i er lige med 0, betyder, at jeg starter ved det første element i arrayet. I er mindre end menupunkter.length, betyder, at den skal køre loopet, så længe at der findes menupunkter. I++ betyder tæl 1 op, hver gang at loopet kører. Hvilket betyder, at når det første loop er kørt, som vil sige hjem, så finder den det næste punkt, eller ja, det næste objekt i mit array, og kører den. I linjen nedenunder gemmer jeg det aktuelle objekt fra arrayet, og putter ned en variabel, som jeg kalder punkt. Jeg gør det, fordi at jeg skal bruge det længere nede, når jeg skal lave DOM-manipulation og tilføje HTML gennem JavaScript. Så den første del med DOM-manipulation har jeg lavet en variabel, som hedder linkvalgt, som starter med at være tomt med de her 2 apostrofer her. Derefter laver jeg en betingelse, som hedder if, hvortil at window location path name betyder den del af URL'en, der fortæller, hvilken side jeg er på. Det kan for eksempel være ophold. Metoden includes tjekker om URL'en, altså den her, er den samme tekst som .ref, så det vil sige heroppe. Hvis det er den samme, så tillægger min variabel linkvalgt til en ekstra CSS-klasse, som jeg kan bruge til at style det aktuelle menupunkt. Og her nedenunder bruger jeg inderHTML plus er lige med, som er en tildelingsoperator, hvortil at jeg tilføjer strings til mine menupunkter, så det er, at de bliver klikbare på grund af a-tagget. Så dertil putter jeg således a-tag med adressen og sammen med drop-down links, som er CSS-klassen til, at når jeg fører musen henover, så skifter den farve. Og det bliver lagt sammen med den funktion, jeg fortalte om tidligere med, at den hjælper brugeren med at navigere på siden, og bliver lagt sammen med navnet på menusiden her. Så hele menuen den fungerer nu og kan ses. Men på den nuværende tidspunkt i koden kan menuen kun ses og ikke fjernes igen. Så derfor så skal jeg lave en funktion, som får menuen frem, og også en funktion, der gør, at man kan fjerne den igen. Og det gør jeg ved at lave en funktion, som jeg kalder vis menu. Vis menu får så en parameter, der hedder vis, som så bliver styret af en if og else kontrolstruktur. Så dertil siger jeg, at hvis overlay style.height er 100%, så er den true, så bliver menuen vist. Ellers hvis overlay style.height er 0%, så er den falsk, og så lukker menuen sig igen. Document.body.style.overflow betyder, at når jeg er inde i menuen, så kan man ikke scrolle herinde,
Den skjuler simpelthen scrollingbaren, der er. Ellers, når man er ude af menuen, altså når menuen ikke er, så kan man igen scrolle herinde, fordi at den automatisk kommer frem igen. Yes, og så skal der være en funktion til, at man kan klikke menuen frem, og man kan klikke, så man kan lukke menuen igen. Og her skal jeg bruge en event listener til at reagere på, at man klikker. Hertil tager jeg de 2 konstvariabler, jeg har defineret til at starte med, som indeholder ikonerne som burgermenuen og krydsknappen, og giver dem en funktion og kalder derved vis menu-funktionen. Så når man trykker på knap åbne, altså burgermenuen, så kalder den funktionen vis menu. Så åbner menuen, og i knap luk, som er krydsknappen, så kalder den vis menu, altså i else, at menuen skal vise sig 0%.